Hej, jeg viser lige lidt om den nye version 4.2 og nogle af de sådan små ting, der er lidt anderledes i forhold til de videoer, jeg har lavet, som er i 4. Og nogle andre sådan små ting. Blandt andet så er der sådan et perspektivvindue, man kan åbne op nu. Og den, der kan man vælge, hvordan skal GeoGebra se ud, altså hvad for nogle vinduer skal have den åbnet op. Kasse og tegneblok, vælger man den. Jamen, så kommer kassevinduet og tegneblokvinduet op her. Hvis jeg lige trykker det igen, så kan jeg gå tilbage til det der algebra-tegning, hvis det er. Og det her, det er sådan en hurtig menu til at vælge nogle af de der ting. Personligt så kan jeg bedst lige bare have den sådan her. Hvis jeg så skal bruge regnearket, så går jeg op under vis og vælger regneark. Hvis jeg ikke skal, og når ligesom jeg ikke har brug for at se, hvad der er på regnearket mere, så trykker jeg i krydset. Og hvis man sætter jeg lige regnearket igen. Hvis jeg nu vil have det her regneark til at være et andet sted, så kan jeg faktisk holde fast og så holde musen nede, mens jeg hiver her. Og så kan I se, så kan man rykke rundt på det alt efter, hvor man gerne vil have det siddende henne. Ikke? Ja. Det her, det er jo alt sammen noget med bare, hvordan det er, det er nemmest for en at arbejde med det. Jeg lukker lige det der regneark ned. En anden ting, der er ændret førhen, der var der herovre. Altså krydset der, det lukker vinduet. Den der, det frigør vinduet. Altså sådan, at den kommer op i et vindue for sig selv. Ikke? Og i version 4, der var der en lille trekant her. Den trekant har de fjernet, og så har de sat den herovre i stedet for. Når man trykker på den, så åbner den her lille menu frem. Og den her lille menu, den er altså ret god. Fordi der er så mange gode ting. Der kommer ting frem, eller der kommer indstillingsmuligheder frem, alt efter hvad man har. Nu er det jo bare koordinatsystemet, vi har her. Ikke? Der kan man bruge den der til at fjerne, eller vise og gemme akserne. Man kan slå gitter til og fra. Og herover, der kan man gøre det, at man... Den her, den handler om den skal være låst fast. Det er også ligesom sådan en magnet, ikke? Så hvis jeg vælger nu og siger lås til gitter, og så når jeg vælger et punkt, så selvom jeg sætter et punkt her inde i midten, så vil det altid være lås til gitteret. Det kan være en fordel, især i de klasser, der er, hvis nu det er en mindre klasse. Og hvis nu, efter jeg har lavet de der punkter, der har den her udvidet sig. Der er nu kommet noget med nogle farver, en prik og noget AA. Jeg vælger lige mit pilværktøj, det kan jeg gøre enten ved at trykke på den, eller ved at trykke Escape. Fordi nu kan jeg så rykke rundt på mine punkter. Og her kan jeg vælge, det her punkt skal det være, hvad farve det skal være. Jeg kan også vælge, hvordan skal punktet se ud. Lav det større, lav det en anden type. Og i den sidste her, der vælger jeg så, om navnet på den skal være skjult, om der skal være navn på, både navn og værdi, eller bare værdien. Og det samme kan man altså gøre med linjer, med cirkler, med polygoner, med hvad som helst man nu har. En anden ting, som er lidt anderledes, det er noget med indstillingerne. Hvis jeg højreklikker, og så vælger tegneblok, så har de nu samlet alle indstillingerne i et vindue. Og der er heroppe, der er en række med, hvad er det for nogle indstillinger, man skal bruge. Og det, der kan man forskellige ting. Den, som er god at vide i hvert fald, det er den her under layoutet. At der kan man, den her input-bjælke dernede, den kan vi få man kan for det første slå den helt fra eller helt til, ikke? Og så kan man her vælge, om den skal være øverst eller nederst. Jeg kan bedst lide, den sidder øverst, når jeg har lavet noget sammen med mine elever. For så kan de sådan bedre se, hvad der foregår. Så kan man ændre på nogle andre ting også. Det er sådan noget, som prøver at sidde og lege lidt med det. Det gode er, at når man lukker vinduet, lukker GeoGebra ned, så er alt nulstillet. En anden ting, der også er god at have, når man skal bruge det med eleverne, det er her under indstillinger, fondstørrelse, og så vælge for eksempel størrelse 18. Så kan de bedre se, hvad der foregår på tavlen, hvis nu der er et eller andet, man lige skal vise dem. Jamen, så er det altså bare at gå i gang med at lege. Og
Det som, hvis alt efter hvor skarp man nu er i GeoVibrar, så synes jeg, at man er en rigtig god måde at starte på, det er altså at få bare få prøvet nogle af alle de her værktøjer. Giv jer selv en opgave, der for eksempel handler om, at man skal lave en tegning. Det kunne være et hus på en græsplæne. Og hvad hedder det? Jamen, og prøv nogle af de her forskellige værktøjer for at finde ud af, hvad er det egentlig, de gør. Lige nu, der kommer jeg lige til at se, min, den er jo låst til det her gitter, så derfor bliver alt så fint og lige, men og så vil I helt sikkert de her navne, der er på, dem kan man fjerne, og dem kan man fjerne ved at gøre det sådan en af gangen herovre, ikke? Men man kan også gøre noget andet. Man kan nemlig herovre, hvis man trykker på den, der hedder punkt, så vil man lægge mærke til, at alle de her punkter, de ligesom bliver grå, de lyser op. Og nu kan man altså gøre det for dem alle sammen på en gang. Det kan være, at gøre det hele lidt nemmere, ikke? Prøv at lege lidt med det, ikke? En anden god ting, brug en mus, det gør tingene lidt nemmere.